Hvorfor har du altid din røde pude på dig? Røde? Jeg har ikke nogen rød pude. Hvad sidder du så med der? Ja, den er lyserød. Min gode ven. Vil du se noget lyserødt? Skal jeg finde noget lyserødt til dig? Den her er lyserød. Nej, Det er rødt. den der er rød. Prøv her, det sagde min lærer selv. Og folk siger, at jeg glemmer hurtigt. Det her har jeg glemt. Den her er rød. Det der er lyserød. Den her er lyserød. Ja, den her er lyserød, det er rød. Jeg gider ikke engang skændes med hvor abe. Der. Ja, og du har måske en blå abe. Ja. Blå abe og brun hane. Vidste du godt, at han godt hører, hvad jeg siger? What? Hvad var det, du lige skulle røre ved derom? En dyr. Okay, Du ved. ører. Nu skal jeg vise dig det igen, ligesom i går. Puls. Lunger. Ja. Hjerte. Dum dum, dum dum. Hjerne. Ja, men det var det her, jeg rørte. Ja, det ved jeg godt. Okay, prøv at lave mig nu. Okay, skal jeg lave dig? Jeg har altid ret på grund af, at jeg tror, at jeg er så klog. Men den her er jo lysrød, ikke? Okay, så siger vi det. Smarte. Kan du også høre nogen, der synger? Nej, der er ikke nogen, der synger. Det er en computer, der brummer. Det er en meget god sang. Ved du, hvor man kan downloade det? Det er en computer, der brummer. Ja, så siger vi det. Gå over til din computer og optag det, så har du det på sang. Du er sørme god til at synge den, må jeg sige. Tak. Nå, men så limousinen kommer og henter mig i morgen, og ikke dig alligevel. Hvilken limousine? Den jeg vil sige, min far har fundet til os. Vi skulle jo til den der gala-premiere. Men nej, vi skulle ikke. Oh, right. Det var med Jason. Han er så sød. Prøv at høre, vi skal i Tivoli i morgen. Ja, det var også det, jeg sagde. Jeg kunne huske, jeg har lige fundet ud af, at jeg har en aftale med Jason. Ja, right, Jason er i Florida. Ja. Ja. Hvor er vi så henne? Ja, vi er i Danmark. Vi er ikke i Danmark. Sidst jeg var i Danmark, det var cirka i år 2008 eller sådan noget. Right. Hele år 2008 var jeg i Danmark.